Ej, det er altså slet ikke godt, det her. Den er slet ikke god, venner. Jeg uddannede mig til frisør. Jeg blev mega god til at klippe folk, og jeg lånte en salon. Og jeg havde min første kunde, og det gik så godt, og hun var så glad. Men så fik jeg at vide, at jeg skulle købe min egen salon. Og jeg er simpelthen kommet til at købe en gammel slagter inde i byen. Og nu skal jeg omdanne det her sted til min egen frisørsalon. Jeg har kaldt den for Bedunas Klippestue, men vi har altså ikke åbent endnu. Vi kan ikke åbne butikken, mens det stadig ligner en gammel slagter. Der er en kødhakkemaskine. Det kunne måske fungere lidt som en saks. Vi skal bare putte håret i kødhakkemaskinen. Nej, det kan vi ikke, det kan vi ikke, det kan vi ikke. Jeg er lige ved at bakke ud. Hvis du vil blomstre som hyggefis, så find en blomstrende hoodie, t-shirt eller sweatshirt på beduna.dk. Men det her, det er altså Hairdresser Simulator, og det er et spil, som er udgivet af de samme, som har lavet House Flipper. Så det er lidt samme type spil. Men det er faktisk ikke helt udkommet endnu. Det her, det er en demo, som man kan få lov til at spille gratis indtil den 16. oktober. Og indtil videre, så skal vi altså lige have ryddet op herinde. Kan vi bruge en kost til det her? Vi koster den lige. Den der kan ikke kostes. Kan den der kostes? Vi koster den der. Puha, væk med det. Vi skal få lavet en ordentlig frisørsalon. Jeg tror måske, vi tager det her, ikke? Og så kaster vi en papkasse på tværs af rummet. Har vi en affaldsspand et sted? Væk med pappet. Okay, vi har en pung. Det betyder, at vi kan sælge ting. Er der nogen, der vil have den der? Er der nogen, der vil have den? Ja. Den der, den kunne vi sælge, ikke? Og vores skab, vores gode gamle slagterskab, det sælger vi. Og kødhakkeren. Øj, 500 penge for den, ikke? Gamle kasser. Jeg ved ikke helt, der er nok ikke nogen, der vil have papkasserne. Et skrivebord med en økse på. Det er uhyggeligt egentlig at købe sådan en gammel slagterbutik. Kasseapparatet 2.500. Okay, vi får masser af penge. Og de penge, vi tjener på at sælge alle de her gamle ting, dem skal vi altså bruge på at indrette vores nye frisørsalon. Okay, nu hvor jeg har solgt så mange ting, så kan jeg finde vores skraldespand. Jeg tror, vi putter Pabble derned. Så lad os tage Pabble. Hov, følg lige med en gang. Åh, i skraldespanden med det, ikke? Ui. Okay, så begynder det at ligne noget. Og så er der bare gamle ølflasker i min frisørsalon. Ej, det går ikke. Det er altså ikke noget, vi kan have her. Fint nok, at slagterne gør det, men det gør den flotte frisør Duna i hvert fald ikke. Så skal vi bare feje lidt, og så bliver det godt. Hov, vi er ikke færdige. Så skal vi bare feje lidt. Feje. Dengang jeg gik i folkeskole, der troede jeg faktisk, at jeg gerne ville være frisør. Men jeg tror mest, det var fordi, det var det, de andre også gerne ville være. Og jeg tror ikke rigtigt, jeg havde fantasi til selv at finde ud af, hvad jeg ville. Det har jeg stadig ikke helt fundet ud af. Vi skal lige lave sådan nogle huller i væggen her også, ikke? Altså, hvad kunne du godt tænke dig at være, når du bliver stor? Hvis du overhovedet har en idé. Man behøver ikke have en idé. Hvis du ikke ved det, så er det også fint. Men hvis du har en idé, så skriv lige som kommentar. Så skal vi vaske vinduer. Hvad bruger vi den til? Er det støvsugeren? Jeg tror simpelthen ikke, det er støvsugeren, vi skal bruge til at vaske vinduer med. Er det den der? Nej, det duer heller ikke. Er det min tomme hånd? Er det kosten? Er det pengepungen? Den her. Og selvfølgelig den sidste, jeg vælger. Et stykke stof. Sådan der. Så får vi vasket det vindue. Så kan vi se hende den flotte dame, der går ud på vejen. Det kan være, at vi lige skal score dem som kunder, ikke? Det kunne jo være, at de kunne tænke sig at komme til frisøren, dem der går derude. Så skal vi huske at smile og nikke til dem, når de går forbi. Vi går over til det andet vindue. Vaske. Prøv lige at se, hvor fine vinduer vi har herinde i Bedunas klippestue. Jeg har lavet sådan en tutorial, så jeg har lært, hvordan jeg bruger det her spil. Og jeg har faktisk også lavet mit eget logo her til frisørsalonen. Er noget level 1? Okay, vi skal male i vores forretning her. Hvad vil vi gerne have på væggen? Jeg synes, den er svær. Der er kun dem her at vælge imellem. De koster alle sammen det samme. Jeg kunne godt forestille mig, at de her hvide mursten, de ville være rigtig fine, men jeg kan også godt lide grøn maling. Lad os lige tage den der. Så maler vi lige med de hvide mursten. Male. De behøver heller ikke lave det samme på alle væggene. Vi kunne godt lave en enkelt grøn væg, tror jeg. Sådan der. Okay, det ser stadig lidt slagteriagtigt ud. Gør det ikke det? Jeg tror ikke, jeg vil have den der. Den grønne maling. Den putter vi herover. Ej, vil vi ikke gerne have mere af det? Jeg synes, det hvide, det er lige slagteriagtigt nok, ikke? Det kan jeg altså ikke. Vi skal væk fra den der slagteri-vibe. Så kan vi måske finde noget andet på den sidste. Det kunne være træplanter eller planter. Der er ikke nogen træplanter. Okay, det bliver lidt hyggeligt, det her. Og hvis vi så også tager det på dem her, og så bare nøjes med at have endevæggen grøn, så tror jeg simpelthen, det bliver den flotteste frisørsalon, jeg nogensinde har set. Oh, wow. Flotte træplanker på gulvet her, ikke også? Wow. Så man kan også godt lave nogle presets.
Så er der en retro, og så er der Galaxy. Det ser overhovedet ikke særlig Galaxy-agtigt ud. Jeg skal ikke have nogen af dem der. Jeg har lavet min, og den er god. Vil de prøve at tvinge mig? Nej, det er værd med at sige. Prøv at tvinge mig. Så det her, det er jo... Nå, det er interiøret. Så det her, det er sådan retro, eller hvad? Jeg tror godt, jeg kan lide en god retro-salon. Men vi skal også lige se, hvordan det her Galaxy ser ud. Okay, det er også ret lækkert. Så jeg skal simpelthen købe et preset for at komme videre. Okay, så meget for os selv at få lov til at bestemme bare. Ved I hvad, jeg tror vi køber retro, og det er udelukkende på grund af den stol, der står derovre i hjørnet. Den er eddermame cool, ikke? Lad os købe det. Og så også fordi det måske var lidt billigere. Så skal vi have møbler. Hvad? Skal vi købe dem? Jeg troede allerede, vi havde købt dem. Okay, så køber vi bare lidt flere. Yes. Vi betaler 2 gange for det. Åh! Mine møbler er kommet, vi skal pakke dem ud. Okay, prøv lige at se det, ikke? Så pakker vi den ud. Det er min frisørstol. Eller hvad? Det er den der shampoo-stolen, ikke også? Den sætter vi der. Jeg ved ikke, om jeg er nødt til at sætte den det samme sted. Jeg er sådan lidt allergisk over for spil. Når de beder mig om at sætte den et bestemt sted, så har jeg lyst til at sætte den et andet sted. Så kan jeg få lov til det? Hvad nu, hvis jeg hellere vil have den der? Så må jeg godt det. Jeg bestemmer helt selv. Okay, så tager vi faktisk den her, ikke? Og så sætter vi den herover, fordi I skal ikke bestemme over mig. Så sætter vi den der. Pakker lidt stykke møbel mere ud her. En klippestol. Okay, det er måske meget godt at have den foran her. Men jeg tror, vi sætter det længere over i den anden side. Så den er måske der, og så sætter vi den her bagved. Så fortæller du mig, at jeg ikke kan få lov til at... Giv mig den! Jeg må ikke tage den! Er den for tung, eller hvad? Har vi sagt farvel til flyttemændene? Det var da irriterende. Nå, vi har en mere her. Lad os pakke den ud også. Det var den flotte stol, ikke? Den sætter vi over i den anden side. Jeg har det fint nok med, at den står der. Jamen, det er løgn. Jeg skal sætte den der. Altså, jeg er mildest talt irritabel lige nu. Jeg må jo ikke tage den. Sådan er der at være en bølle, og bare gerne vil sætte tingene anderledes. Så kommer man til at lide. Okay, jeg har på en eller anden måde fået løsredet den fra væggen. Det var lækkert. Lad os sætte den der. Og så får vi lige den her på plads, ikke også? Okay, det var også irriterende. Okay, men så synes jeg, at vi har en rimelig fin frisørsalon. Jeg har en kalender, hvor jeg kan sætte kunder ind, og så kommer de på det tidspunkt. Der er en her, der bare skal barberes i hovedet. Det gider jeg ikke. Jeg tager Alicia. Hun skal ind klokken... hvad er klokken? Kan jeg nå det? Kan jeg nå det klokken 10? Det håber vi. Og så kan Sam komme ind klokken... altså, det tager 1,5 time med hende. Så kan han komme ind klokken 11.30, ikke? Ja, ja. Så spolede vi lige tiden til klokken 10. Hun er forsinket. Hallo? Kommer du snart? Alicia, er det dig? Velkommen til min frisørsalon. Hej med dig. Ved du hvad, du skal herover, ikke? Så spuler jeg lige dit hår. Nej, jeg siger til dig, du skal gå derover. Hallo? Gå. Jeg tror desværre, min frisørstol den er i stykker. Ej, tiden går. Klokken slår. Okay, vi sætter hende der først. Nå, det er fordi, jeg skal ikke skylde det. Jeg skal bare lige... vi bruger bare lige den her, ikke? Det har jeg altså ikke lært. Det er ikke noget, der var med på min uddannelse, det her. Okay, sådan der. Vi gør alt hendes hår vådt. Altså sådan halvvådt, ikke? Så skal vi klippe hende. Det har jeg altså heller ikke lært. Ej, det lyder dårligt. Det lyder simpelthen dårligt på mit CV, at jeg ikke har lært at klippe på min frisøruddannelse. Okay, men så hvor langt skal det klippes? Det har du faktisk ikke rigtig fortalt mig. Eller er det her, eller hvad? Så er det sådan der, ikke? Sådan der. Vi klipper. Klippe, klippe, lippe. Den der tørt også. Okay, det er nemt, det her. Det kan vi godt. Det er cirka hertil, ikke? Prøv lige at se. Vi skal også lige have klippet den her del, og vi får at vide præcis, hvor langt det skal være. Vi gør det sådan lige i underkanten, for vi skal helst ikke klippe for meget af. Det er trods alt min første rigtige kunde, ikke? Så skal vi lige herover. Åh. Vi skal lige huske at klippe lige. Den er vigtig. Og her også. Sådan der måske. Sådan der, så klipper vi. Og så tager vi også den her del. Jeg er lidt nervøs for, når det øverste hår også kommer ned. Sådan der. Tag lige alt hår ned, jeg skal lige kigge. Okay, vi har nogle dele her, som der også lige skal klippes. Hun har sådan nærmest Halloween-hår. Jeg kan lide det. Sådan der omkring, ikke? Ja. Du skal ikke være nervøs, jeg har ikke prøvet det før, men jeg er lige så god, som hvis jeg havde. Der er også en tot her. Det var da lige godt, Sørens. Altså, hvornår skulle den have været klippet? Jeg kan jo ikke se den nu, den tot. Klipper lige lidt der. Lader lige som om, der lige manglede lidt, ikke? Og vi har helt styr på, hvad der mangler og hvad der ikke mangler. Der er også noget her. Det er altså blevet klippet rigtigt.
Jeg kan ikke se, hvad der er brok over. Gør bare lige sådan der, ikke? Og så den er også bare lige at gå. Jeg tror ikke, vi er helt færdige over på den anden side, for at være ærlig. Men det skal vi nok komme tilbage til. Det skal du slet ikke være bekymret for. Der er stadig nogle orange streger her. Jeg tror, vi skal lidt længere op. Ser det lige ud? Ja, det er perfekt, Alicia. Det skal du slet ikke tænke på. Det er så godt, det her. Det er den der, vi lige mangler at klippe, ikke? Jeg gemte den til sidst. Det gjorde jeg. Vi gjorde det. Okay, ved du hvad? Så tager vi lige hårtørning, og så føntager vi lige dit hår. Se, det er det her, jeg glæder mig til hele dagen. Jeg skal overhovedet ikke bruge tid på at indrette en frisørsalon. Jeg skal bare stå her og blæse i hår hele dagen, ikke? Det er så lækkert. Prøv lige at se, hvor lige det er. Det er crisp. 250 penge. Og hun er træglad. Jeg ved ikke, om det er ud af 3, eller om det er ud af 100, eller om det er ud af 5, eller... Jeg ved det ikke. Hun ser ikke sådan vildt glad ud, vel? Men er vi ikke færdige? Jeg troede faktisk, vi var færdige. Er vi ikke også det? Er du glad, Alicia? Er du glad? Er du glad for din nye frisyr? Yes. Jamen, vi ses næste gang, du får brug for en god klipning, ikke? Kvalitetsklipning. Okay. Jeg tjente nogle penge der. Og nu er det tid til den næste kunde. Jeg kan ikke huske, hvad han hed. Jo, han hed Sam. Sam, er det dig? Nej, det er dig. Jeg vidste det godt med det samme. Det var dig, der hed Sam. Du vil simpelthen gerne være skaldet. Du er kommet til at bruge noget hjemmefarve. Det er meget rødt, Sam. Ved du hvad, kom du herover med dig, ikke? Over i den varme, lækre stol, som er, det er genbrug, fordi genbrug, det er godt for miljøet. Ved du hvad? Jeg skal lige hjælpe dig med det der. Man. Så du siger, du har en fuglerød på hovedet? Jamen, jeg kan godt se det. Du havde en hanekam, så voksede det ud, og så farvede du rødt. Arm, det kan ske for selv den bedste, du. Ja, du kan godt klippe dig skaldet, men du behøver ikke. Så du siger, det ikke kan blive værre end det er nu? Altså, jeg ved nu ikke. Hvad nu, hvis det havde været rødt og lilla, og du havde en skaldet plet? Maybe you could come. Så du holder koncert i aften, og du vil gerne have, at jeg kommer? Måske, hvis jeg ikke er på arbejde, ikke? Okay. Ved du hvad, vi skal nok få ordnet det der, ikke? Vi ordner det. Jeg tager klipperen. Så du vil gerne være helt skaldet? Så tror jeg, vi skal helt... Hvorfor kan den ikke... Jo, 0. Så putter vi den helt ned til 0. Så gør vi bare det her. Du sagde helt skaldet, ikke? Så leger vi bare lidt med den her. Det er faktisk ikke så længe siden, jeg gjorde det her. Eller det vil sige, da jeg gjorde det, skulle han ikke være skaldet. Min husbund, han skulle klippes, og vi har besluttet os for at prøve at spare lidt penge, fordi vi skal flytte snart. Så tænkte jeg, skal vi prøve at klippe ham selv, i stedet for at han tager til frisøren? Og det gik godt, synes han selv. Jeg synes, det gik dårligt. Men det gør vi bare igen, så bliver man jo bedre til det. Så kan man jo nærmest sige, at jeg bliver uddannet, ikke? Så Sam, det skal nok blive godt, det her. Jeg kan også godt lave sådan en lille sidepanelok her til dig, hvis det er. Er det ikke noget sådan rigtig rockstar-kuli? Okay, måske ikke. Det kan noget, Sam. Nej, du vil ikke have det. Ej, okay, det var mig, der var lidt for kreativ der. Du ser møj godt ud. Alle damerne, som kigger op på scenen, kommer til at elske det. 100 penge. Okay, fair nok. Sick, man. Ja, det er sygt. Håber, du kan lide det. Ja, det bliver sådan en god koncert. Jeg er really helt like sikker på det. Jeg skal nok komme, hvis jeg har tid og fri og lyst. Sam, du kan ikke tvinge mig til at købe øl. Han siger, at hvis jeg skal komme, så er jeg nødt til at købe en øl eller to. Det kan du ikke tvinge mig til, Sam. Sam, jeg er ikke sikker. Jeg tror desværre, at jeg har en aftale med min sofa i aften, Sam. Men du er velkommen til at gå. Jeg skal nok lige børste det der. Okay, jeg børster ikke noget. Du går bare... Yes, det er accessories, ikke? Jeg har ikke flere kunder i dag. Måske jeg skal sætte nogen på menuen, eller hvad man siger. Nå, det var min sidste kunde i dag. Jamen, så siger vi, at vi har lukket for i dag. Og det var simpelthen hele demoen. Det var ret fedt, det her spil. Jeg kunne godt tænke mig nogle flere kunder, men det kan jeg ikke, før spillet er udkommet. Og jeg har købt det. Hvis du synes, det er et spil, jeg skal spille, når det udkommer, så skriv det lige som en kommentar. Og hvis du har lyst til at prøve den her demo, så kan det gøres inde på Steam. Man kan downloade den ind til den 16. og prøve den ind til den 16. Og derefter, så lukker det altså igen, og så må man vente til det udkommer. Faktisk så mangler vi ikke særlig mange abonnenter på kanalen, før vi rammer 50.000. Så hvis du har lyst til at hjælpe mig op imod de 50.000, så må du rigtig gerne huske at abonnere. Men ellers, have en super dejlig dag, og så ses vi forhåbentlig i min næste video. Hej!